Julia, nu har du fået en opgave sådan i løbet af 5 minutter. Lige at guide os rundt i din familie ved hjælp af fotos og genstande. Ja. Jeg har fundet det her foto, og det er faktisk det eneste, hvor man ser Omar og Opa. Og Opa, han er i sin fuld nazi-uniform, SS-uniform. Og han var jo meget tidligt medlem af NSDAP. Og var også SS'er, før han mødte min bedstemor. Og det næste billede, det har jeg sådan set af den modsatte side af familien. Det er min morfar og min mormor. Og min mormor, hun er den eneste nulevende bedsteforælder, som jeg har tilbage. Hun er også med i bogen, jo, sådan i en eller anden figur. En bifigur, men man kan sige, at de to er fuldkommen fiktionaliseret i bogen. Altså, der er stort set der er faktisk ingen genkendelsesmomenter. Jeg havde en meget tæt relation til begge to, det har jeg stadig i dag til min mormor. Og jeg husker det altid som en meget lykkelig tid, når jeg kom på besøg hos dem. De havde boet i Afrika en årrække og sendt mig bøger og billeder og indtalt bånd til mig ned fra Afrika. Så det satte gang i fantasien, da jeg var barn. Og de havde hjemmet fuldt af afrikanske ting. Kan man overhovedet få bedsteforældre, der er mere forskellige, tror du, end de to her? Det tror jeg næsten ikke. Det vil være svært. De underviste, altså var missionærer og underviste i Afrika. Så det er svært at forestille sig. Det er meget modsatrettet, ja. Du må også tænke vidt forskellige ting, når du ser på de to billeder. Ja. Jamen det gør jeg også. Altså jeg føler jo helt klart, en varmere nærhed, når jeg ser på det her billede, og sådan mere distance. Jeg ser mere nogle fremmede for mig her, hvor her det er to mennesker, jeg kender og holder af. Men det er jo dem, bogen handler om, ikke? Det er dem, bogen handler om, ja. Det er det. Ja, så har vi Opa i en nøddeskal. Det er en jul, hvor jeg er i Tyskland for at fejre jul med min tyske familie og min far. Og Opa, han deltog ikke sådan i den normale sociale samtale. Jeg kan huske, der var en af mine fætre, der havde et lille barn på det tidspunkt, og det, der morede Opa allermest, det var at forskrække den her lille dreng. Så han klædte sig ud på alle mulige måder, og det var temmelig grumt, fordi hans mission var faktisk ikke kun at underholde, men også at skræmme den her lille dreng. Men de siger meget om ham, fordi han var netop den her lidt gamle særling, men også sjov. Jeg var jo også fascineret af ham, fordi han var så mærkværdig. Var du bange for ham? Ikke sådan fysisk bange for, at han ville gøre mig noget, men en lille smule har jeg været. Altså, fordi han var meget uberegnelig og skiftede humør konstant. Det er så, og det er et meget sigende billede, synes jeg selv. Min far her og min farfar her. Og man siger jo nogle gange, at et billede kan sige mere end 1000 ord, og selvom det er en kliché, så synes jeg måske godt, man kan tale om det her, fordi jeg synes netop, det her billede, det viser rigtig godt den her form for, at de ligesom lever i to forskellige verdener, selvom de er i samme rum. Det var sådan, det var? Altså. De havde et meget konfliktfyldt, altså ultrakonfliktfyldt relation frem til min bedstefars død. Og var der sådan, de ikke snakkede sammen, når de var sammen? Eller? Ja, det var der i lange perioder. Det var der simpelthen. Og man kan også forstå i bogen, at hvis det passer med virkeligheden, at Opa ville gerne have, at du lærte at tale tysk, og din far ville for alle verden have, at du ikke skulle have noget med Tyskland at gøre. Ja. Altså, det, der stemmer overens med bogen, det er jo netop, at Opa fandt ud af, at jeg ikke talte tysk, og at han så... Den passage har jeg skildret så nøjagtigt, jeg kunne efter opkomsten, at han forsøgte at lære mig tysk ved at give mig en gammel norsk tysk ordbog, som jeg så skulle sidde og kigge i og læse op af i et par timer, og så gik han ud fra, at jeg kunne lære tysk. Jeg slog op på en af de første sider og så, at bogen var en ældgammel norsk-tysk ordbog. Bogstaverne var snirklede og falmede. Jeg fattede ingenting af bare det norske. Schwierig, fik jeg fremstammet. Opa lå. Han rystede på hovedet og mumlede igen et eller andet, som jeg ikke forstod. Han tog en stol hen og satte den ved siden af lænestolen. Han tog plads ved siden af mig og tog bogen fra mig. Nu begyndte han fra en ende af. Fra A. Apfel, sagde han. Han så på mig, afventende. Apfel, sagde jeg. Opa nikkede.
Sådan fortsatte vi en lille times tid, så opgav han. Vi var ikke engang nået til B. Opa rakte mig bogen. Buch, sagde han. Buch, gentog jeg. Lesen, studieren, Deutsch lernen, sagde han. Jeg nikkede. Gut, sagde Opa. Nu har jeg bedt dig om at udpege et sted, som vi skulle hen, som på en eller anden måde har betydning for dit forfatterskab, eller det du skriver. Og du har valgt Louisiana her nord for København. Ja. Hvorfor har du valgt det her sted? Jamen, jeg har valgt Louisiana, fordi det repræsenterer et af de steder, hvor jeg henter min inspiration. Og det gør jeg, fordi der er selvfølgelig primært kunst, men det er også et sted, der er meget ro. Der er rum, der er højt til himlen, og der er hav, man kan sidde og kigge ud over. Det er så nogle gange heroppe, som man bare stener. Altså. Ja, og henter inspiration. Sidder og kigger ud i luften og får idéer. Det er meget det, der er kendetegnende for det, jeg også har brug for ligesom at kunne komme i den tilstand, hvor jeg kan skrive. Og det er altså også en måde at arbejde på? Altså, ja, det er det. Altså. Det er jo ikke der, jeg konkret arbejder. Det er derhjemme foran min computer. Men resten... Du kunne også have valgt dit skrivebord jo, som det sted, der betyder noget. Altså. Det kunne jeg sagtens, men der har jeg nok mere brug for, at det sådan er et lukket rum. Der sidder jeg i min lejlighed alene, og der er sådan set lukket for omverdenen. Indimellem sidder jeg for nedrullede gardiner. Der har jeg virkelig brug for at gå ind i stoffet og lukke alt andet ude. Og når jeg så ikke sidder og skriver, at man skal få idéer, så er det vigtigt for mig at komme ud og se på andre input. Men det er ikke sådan research, det er mere sådan at komme ud og få luft under vingerne, eller ja, præcis. Vinger på hjernen? Eller det kan også sagtens være, hvis jeg er i gang med at arbejde på et manuskript, at jeg har brug for at få ligesom vendt nogle ting. Så tænker jeg simpelthen klarest, hvis der er rundt omkring mig lidt ro og lidt højt til himlen, og jeg kan sidde og vende og dreje ting, som jeg kan på en anden måde, når jeg sidder derhjemme foran skærmen. Du sagde også til mig, at det var vigtigt, at der var vand omkring dig, når du sådan skulle tage de her ture. Altså, hvordan kan det være? Jamen, vandet har altid betydet meget for mig. Jeg har boet tæt på vandet, da jeg boede i Grækenland, og jeg arbejder ofte, når jeg sidder og gennemskriver et manuskript i min mors sommerhus, som ligger ved Vesterhavet. Og jeg holder meget af at gå ture ved vand. Det har sådan nærmest en meditativ indvirkning på mig. Det er det, som vand kan? Altså. Det er det, vand kan, og på den måde gør jeg meget brug af det i forbindelse med min skrivning, også når jeg lige skal have pause fra at sidde fordybet inde i tekstuniverset. Kravler vandet så også ind i dine tekster? Altså? Det er et godt spørgsmål. Det gør det vel lidt indimellem i form af regn og forskellige ting, og faktisk også hav, indimellem. Det er egentlig ikke noget, jeg har tænkt bevidst, men det gør det indimellem. Hvorfor blev du egentlig forfatter? Hvorfor jeg blev forfatter? Ja, det er et godt spørgsmål. Et helt rent tilfælde har det nok ikke været, men jeg har skrevet, siden jeg var meget ung. Jeg har egentlig aldrig haft sådan en drøm om at blive forfatter, men jeg har altid haft trang til at fortælle historier. Som barn, før jeg kunne skrive, der havde jeg sådan en lille kassettebåndoptager, som jeg indtalte historier på. Og da jeg lærte at skrive, skrev jeg små eventyr og anekdoter. Og min familie har altid læst meget højt for mig, da jeg var barn. Og jeg har altid været fascineret af dels af sproget og dels af dramatiske fortællinger. Der er nogle mennesker, der skriver den samme bog hver gang. Jeg kunne måske godt finde nogle fællestræk i dine bøger. Blandt andet har du 2 romaner, hvor der er folk, der har psykiske, eller hovedpersoner, der har psykiske problemer. Ja. Og der er måske også generelt en trang til at række ud mod omverdenen. Måske føler man lidt i fængsel og prøver at komme ud mod omverdenen. Ja. Kan du genkende det, og det er et projekt, du gerne vil bruge? Altså, jeg tror primært, altså, mit fokus har egentlig ikke været at skrive om psykisk syge mennesker, men
det har helt klart været et fikspunkt for mig at sætte dem, hovedpersonerne, i en situation, hvor det ligesom er i sådan et tomrum og netop gået lidt i stå, og hvor der er også rent dramaturgisk mulighed for at kunne bevæge sig meget frem og tilbage i tid og lade dem reflektere over hele deres liv og deres fortid. Så det har både været personligt interessant for mig, men også et sådan rent teknisk spørgsmål. Apropos Opa, som vi jo har snakket om her, er sådan en meget personligt oplevet bog, men samtidig også noget, der bryder med nogle tabuer. Altså, er det sådan nogle ting, som du synes, litteratur skal kunne? Altså, for mig er det vigtigt, at de største læseoplevelser, jeg har, det er nogen, der både rykker i hele følelsesregistret og samtidig har formuleret på fantastiske måder, har et godt sprog. Så det er fantastisk, hvis det har ligesom begge dele, begge aspekter. Det er også noget med, at du gerne vil formentlig sætte nogle aftryk, altså og påvirke nogle mennesker med det, du... Ja, det vil nok være et af mine største ønsker, hvis jeg kunne det. Altså. Hvordan kan man gøre det bedst som forfatter, mener du? Jamen, jeg tror, det er... for mig handler stort set alt kunst jo egentlig om at få fat i nogle ting, for folk til at tænke sig om, og specielt for sådan et moderne storbymenneske, som jeg selv er. Der kan hverdagen blive meget hektisk og på en måde også meget monoton. Det er også derfor, jeg har valgt sådan et sted som Louisiana i dag, fordi jeg har meget brug for at kunne få den der ro. Hvad er sådan vigtigt at skrive om i de her år, synes du? Ja, men det, som jeg synes er vigtigt for tiden, det er min nye bog, en novellesamling, der foregår i Danmark og skildrer folk i alle mulige forskellige sociale miljøer, og alt fra flaskesamlere til overlæger og den slags. Og det, der er et af omdrejningspunkterne, det er netop den der materielle overflod og den pæne facade, den pæne overflade, og alt det, der så er på spil nedenunder. Så måske ikke er lige det, man umiddelbart viser, eller viser til andre, men som kommer op og vende. Et andet centralt omdrejningspunkt, det kan man godt sammenligne lidt med et af temaerne i Apropos Opa. Det er den afstand, der tit kan være i de nære relationer, der hvor der burde være stor intimitet. Og i nogle af novellerne, der bliver den netop skildret, den der ekstreme afstand i familierelationer eller i parforhold eller mellem forældre og børn. Og i andre, der når de på en måde hinanden. Og det er temaer, der inspirerer mig meget, som jeg synes er vigtige, selvom de er jo meget almindelige og universelle. Hvad for et afsæt vil du gerne have sat dig sådan i litteraturen, når du sådan om mange år sidder som 80-årig eller 90-årig og kigger tilbage på dit forfatterskab? Jamen altså, et af mine største ønsker vil jo nok være det her med at skrive eksperimenterende romaner, som sprogligt og måden de er opbygget på rent dramaturgisk er anderledes end den traditionelle slægtsroman, den traditionelle episke roman, men som samtidig har et sprog, der kan læses af alle. Så du vil gerne skubbe til genren og så udvikle? Ja, det vil være fantastisk. Ja.